Så er vi i gang med Bedste Open dag 2, og Flemming West og Karen, I har lige spillet jeres første kamp. Det var ligesom der var dommerne og det hele var imod jer. Hvad har jeg at sige til kampen? Jeg ærger mig mest over, at arealet har været brugt til koncerter de sidste 3-4 uger, så det var ujævnt. Ja. Og der må man bare sige, at det er ikke en koncertplads det her. Det er jo en beachvolleybane. Hvis nu vi vender tilbage til spillet på banen, hvad modstanderen spillede I dem rigtigt, eller hvordan var det? Der var måske enkelte fejl, men hvem kunne vide, at Niels Dahlgaard var så dårlig i dag? Det er selvfølgelig rigtigt, ja. I må have held og lykke resten af stævnet. Ja, vi er tilbage til Bedste Open. Vi har det tabende hold her i A-finalen. Hvad gik galt? Jeg synes simpelthen. Så har vi Steffen Wertz tilbage her. Ja, nu må jeg jo så tage den. Vi er ekstremt skuffede. Altså. Ja. Det er de små marginaler, der går galt, ikke? Og Ja, for I får 10 og 8, jo, så I er tæt på. det er vi faktisk. Det er 18 point, ikke? Ja, ja, det er til 21, ja, det er rigtigt. Så det er rigtig, rigtig træls, og Jesper er lidt op at køre, ikke? Jeg kom til at lave en fejl til sidst, og det er jeg selvfølgelig også rigtig træt af. Især hjemmepublikummet, ikke? Ja, men det var det, vi havde. Der har været kommet for vores skyld, ikke? Så, ja, så den går ondt. I kommer igen næste år. Helt sikkert. Også markeren. Ja, det er nok. Ja, det skal vi lige snakke om. Ja, det er tak for det. Bedste Open dag 2, Christoffer Gade. Nu har du haft 24 timer til at komme der over et smertefuldt nederlag til Flemming West i går, som står i baggrunden her. Hvordan har de sidste 24 timer i dit liv været? Jamen, det har været en hård tid. Kan du overhovedet komme videre, eller er det bare helt... Ja, et smertehelvede. Ja, det er smertehelvede. Jeg var nødt til at drikke det ud i går. Ja, ikke også? Ja. Så, og indstille volleykarrieren er også på tale, eller hvad? Ja. Men du skal lige have tid til at tænke over, hvad der sker. Ja. Mine ikke, vi har snakket om, at det var for fedt for dem. Altså, okay. Spilletid næste år. Ja, det er smart. Ja. Men det er i orden. Tak for det. Ja, vi er tilbage her i Bedste Open. Flemming og Simon, I har fået et wildcard til årets stævne. Hvad har I forventninger til det her stævne? Vi vinder. I vinder simpelthen? Vi har ikke set noget modstand endnu, der kan presse os. Super. Nu møder I jo forhåndsfavoritterne her i første kamp. Og de trækker et kort, vi ikke lige havde regnet med. Og det er? Et landbrug i bare overkrop. Sådan. Men kan I have en god kamp og godt stævne? Ja, tak. Ja, vi er i gang til Bedste Open. Showringen starter lige om lidt. Preben og Leon, I var med. Var det første gang sidste år? Ja, det var det. Der var store forventninger til jer. I levede ikke helt op til det gjorde I sidste år, eller var det godt nok? Det synes jeg bestemt, vi gør. Okay. Ja. Vi er bestemt, vi lever op til det. Vi har noget mere end det, vi har regnet. Vi har flere serveræsser. I har flere serveræsser, og det er også et af prioriteterne i år? Det er helt klart første prioritet. Super. Jamen, og vinder over søndag, det er også en af prioriteterne, eller hvad? Det kommer som det kommer. Super. Jamen, god turnering til jer. Bedste Open finale. Hun er Wales. Ja, vi siger tak. Nå, vi sagde tak.